Hej og velkommen til den her YouTube short. I dag skal vi simpelthen smage noget prime. Ja, de har simpelthen fire smage. De har appelsinsmag, noget der hedder tropical punch, grebsmag og lemon and lime. Hvad for en vil du gerne have, Sønne? Jeg tror gerne, jeg vil have den her røde en. Men det er så vigtigt at sige, at den her drik er lavet af to YouTubere, som er rigtig kendte. Og det er jo vores drøm at blive lige så, så kendte som dem. Ja. Ja. Men de koster faktisk 35 kroner hver. Så I skal ikke sige, at vi ikke giver penge væk for at lave YouTube-videoer. Men ja, du vælger simpelthen Tropical Punch. Jeg tror, jeg vælger Lemon and Lime. Så har vi dem altså. Glæder du dig til at smage dem? Ja, og det her, det er altså i Spar. Ja, det er Spar. Hvis I gerne vil finde ud af, hvor de er henne, så er det altså Spar. Men nu skal vi bare hjem og smage dem. Nu er vi altså kommet hjem, og vi skal til at smage prime. Okay. Det vi har valgt, det var altså Tropical Punch og Lemon and Lime. Sønne, du har valgt Tropical Punch, så vil du lige smage den? Ja. Har vi stille? Skal jeg? Ja. Sådan der. Okay. Jeg er bare strong. Nå, kom så. Okay. Den er simpelthen... Det ligner lidt saftevand, der er fortyndet ret meget. Nå, kom så. Okay. Hvad giver du det rigtigt? Jeg giver det en 4. Det er ikke godt. Nej. Prøv at dufte til det. Ej, det dufter mærkeligt. Ja, kom så. Det dufter af marcipan, men det smager ikke af marcipan. Og jeg skal altså smage lemon and lime. Og den er ret god faktisk. Hvad rater den? Ud af 10. 9 ud af 10 faktisk. Skal vi bytte? Ja, okay. Ser det godt herinde. Ja, den er bedre. Den giver jeg en 7 ud af 10, den her. Ej, den her, den er virkelig ikke god. Den er altså ikke så god, den her, så hvis I altså finder sådan en her, så foreslår vi den altså ikke. De kostede altså, jeg tror det var 37,5 kroner eller sådan noget, for hver. Så vi har altså brugt sådan 76 kroner for de her to. Så I skal ikke sige, at vi ikke bruger, eller cirka. I skal ikke sige, at vi ikke bruger penge på YouTube, så jeg synes, vi har fortjent et subscribe. Yeah. Men ja, tak fordi I gerne ser med, og... Husk at like og subscribe. Vi kom lige til at tænke på, hvad nu hvis man blander dem? Det er altså Carl Rors Vendors Prime, det her. Ja. Den er ikke lige så god som Lemon and Lime ren, men den er heller ikke lige så dårlig som den her. Skal du ikke lige smage, Søndo? Lad os lige se Søndos reaktion. Det var ikke det værd. Var det ikke? Nej. De 70 kroner værd? Nej, det var det ikke. Nå, så vi foreslår altså ikke, I køber den her i hvert fald. Men ja, det var det for den her video. Tak fordi I gad sig med, og husk at like og subscribe.